Velkommen til den her video, hvor jeg vil vise nogle udregninger af, hvordan man regner ligevægte ud. Så først vil jeg gennemgå et eksempel, hvor man skal udregne, hvad koncentrationen er af alle de reaktanter og produkter, der indgår i en ligevægt, hvis man ligesom kender en startmængde af et af stofferne og kender ligevægtskonstanten. Og derefter så prøver vi med en, hvor vi ligesom har en ligevægt, der er i ligevægt, og så laver vi et indgreb ved at tilføje et stof. Og vi kigger i begge tilfælde på samme reaktion. Det er denne, vi har her. Det er altså to metan, man tager og reagerer med hinanden, og så bliver det til etyn og tre dihydrogenmolekyler. Og hvis man har sådan en reaktion, så er det jo altid smart at starte med at opskrive en reaktionsbrøk. Så det kan vi godt lige gøre. Den er jo afstemt, så vi kan ud fra reaktionsskemaet ligesom se, at vi skal bruge den aktuelle koncentration af etyn gange med den aktuelle koncentration af dihydrogen. Og den skal op til tredje, fordi koefficienten ligesom er 3 ved den. Og så har vi, at vores metan skal vi have den aktuelle koncentration af nede i nævneren. Og det skal op til 2, fordi det er koefficienten, der er den. Så den skal vi bruge lige om lidt. Den er altid god at skrive op, når man har en ligevægt. Og så kan vi se, at vi har ligesom ligevægtskonstanten givet ved en bestemt temperatur. Og vi har en startværdi, eller vi har startværdier for alle vores tre stoffer. 0,100 molær af metan og 0 af de to andre. Så det betyder, at for at komme hen til ligevægten, så må det være sådan, at der skal bruges noget af vores reaktant, og der skal dannes noget af vores produkter. Vi ved jo ikke, hvor meget, men vi kan ud fra reaktionsskemaet se, at hver gang man ligesom bruger to molekyler metan, så får man dannet et molekyle etyn og tre molekyler dihydrogen. Så vi kan ligesom godt sige ud fra det, at der må fjernes en mængde af to ukendte sådan enheder af metanen. X kalder vi den ukendte enhed, som vi plejer at gøre. Og så må der blive dannet sådan en ukendt mængde af etynen, og der må også blive dannet tre ukendte mængder dihydrogen. Okay. Så kan vi jo prøve med det at opskrive, hvad må der så være henne ved ligevægten? For der må jo bare være ligesom startmængden og ændringen lagt sammen, så det vil sige, at for metans tilfælde, så må det jo ligesom være 0,100 molar minus 2x. For etynens tilfælde må det jo bare være x. Og for dihydrogens tilfælde må det så ligesom være 3x. Fint nok. Det kan vi så indsætte i vores reaktionsbrøk. Fordi ved ligevægt, der kan vi jo sætte reaktionsbrøken lige med ligevægtskonstanten. Så det vil sige, at vi kan ligesom tage vores ligevægtskonstant der. Og sige, at den er nu lige med reaktionsbrøken, og så indsætte vores værdier her i reaktionsbrøken. Så x gange 3x for mængden af dihydrogen, og det skal så i tredje, og det er jo så det hele, der skal i tredje, så det skal også være koefficienten. Og så skal vi have divideret med 0,100 molar minus 2x. Og det skal så i anden. Super godt. Det kan man regne ud på, hvorfor et regneværktøj, man har lyst til. Man kan også prøve med kuglerammen selv. Men det skulle meget gerne give 4 løsninger, da det ligesom er en 4-gradsligning. 2 af dem vil være komplekse tal, så det kan man ligesom udelukke med det samme. Hvis ikke man ved, at komplekst tal er, så er det bare et tal, der har sådan en komponent med i. Og det giver ikke rigtig mening sådan fysisk. Så der vil være 2 reelle værdier tilbage, så det vil sige, at x kan enten være 0,0396 molar, eller x kan være minus 0,191 molar. Okay. Hvad er så den rigtige? Jo, men altså, det giver jo begge to matematisk mening, så det er ikke ligesom det, vi skal afgøre. Vi skal afgøre, hvorfor en, der giver kemisk mening. Og der kan vi prøve at bruge de her x-værdier sådan henne i vores ligevægtsudtryk og se, er der nogen af dem, der ligesom slår ud som noget, der ikke giver mening. Og vi har jo for eksempel, at vores koncentration, aktuelle koncentration af etyn, direkte bare skal være x. Så der kan vi jo bare se, okay, men kan en koncentration være 0,03
396 molær. Ja, det kan den godt. Det passer med en mængde, der er sådan er over 0, og den er også inden for grænsen af, hvor meget vi ligesom arbejder med, så den kan vi sådan set godt have. Men en koncentration kan ikke være et negativt tal, så vi kan ligesom udelukke den anden værdi af x her ved at sige sådan, den ja, gælder matematisk, men kemisk giver det ikke mening at have en koncentration, der er negativ. Så det kan altså ikke være den. Og så kan vi jo indsætte vores x-værdi ligesom over i vores ligevægtsudtryk herover, hvis vi gerne vil regne ud, hvor meget skal der så ligesom bruges. Så 0,100 molær minus 2 gange vores ligevægtsværdi her, 0,0396 molær, og det skulle meget gerne give 0,0208 molær. For etylen, der var det jo rimelig straight, det var jo bare præcis udtrykket her, 0,396 molær. Og for vores dihydrogen, der var det 3 gange vores ligevægts, eller vores x, 963 molær, og det giver så 0,119 molær. Og på den her måde, der har vi altså fundet ud af, man kan sige først løst den her ligning, og så ligesom fundet ud af, hvad er x, og x er jo ikke interessant i sig selv, men x er interessant, fordi vi kan bruge den til at regne ud, hvad er der så af aktuel koncentration i alle de tre stoffer, vi arbejder med, både reaktanter og produkter. Og hvis man vil tjekke det her efter, kan man jo bare indsætte det i reaktionsbryggen og ligesom tjekke, at det gerne skulle give vores ligevægtkonstant. Selvfølgelig kan, hvis man afrunder sine tal, så kan det godt være, at det varierer en lille smule, ikke? Men sådan grundlæggende, så er det det, man kan gøre. Super. Så skal vi prøve at se, hvad hvis vi tager udgangspunkt i ligesom ligevægten, vi virkelig har regnet os frem til nu, og siger, nu er reaktionen nået hen til ligevægten, og så laver vi et indgreb. Så lad os lige drible ned til det. Så jeg har lavet et nyt cellskema. Cellen er der stadig. Og så kan I se, at mine startværdier her, det var faktisk bare, hvad vi regnede ud oppe i den første, var vores ligevægt. Så vi starter med, der ligevægt. Og det vi så gør, det er, at vi, man kan sige, tilføjer et stop. Vi laver et indgreb her, så kan I se, at man tilføjer ligesom metan, så vi tilføjer noget af vores reaktant. Vi kunne også godt have tilføjet noget af de to andre, eller fjernet et eller andet. Vi kunne lave alle de indgreb, vi virkelig har lyst til. Det ændrer ikke på det her. I hvert fald ikke på metoden. Selvfølgelig ændrer det på regnestykket. Nå, men det første, vi kan gøre, det er, at vi lige igen, vi skriver lige vores reaktionsbryg op. Det er altid simpelthen så god en idé at gøre det. Så den aktuelle koncentration af etylen og den aktuelle koncentration af dihydrogen i tredje, divideret med den aktuelle koncentration af metan i anden. Bingo. Og det første, der kan være smart, når man har et indgreb i en ligevægt, det kan virkelig være at sådan se på det kvalitativt, sådan med Le Chatelier's princip eller med reaktionsbryggen for at afgøre, hvilken vej sker der så en forskydning. For det vil fortælle os noget om, hvorfor en ændring, der sker i vores cellskema. Så hvis vi øger vores mængde af metan, så vil Le Chatelier jo sige, at så vil reaktionen prøve at komme i ligevægt igen ved at fjerne noget af metan, så det vil sige, at den vil reagere til højere netto for ligesom at komme tilbage til ligevægt. Så vi mister altså noget af vores reaktant for at danne noget af vores produkter. Det kan man også se henne på reaktionsbryggen, hvis man siger, at man gør vores nævner større, som vi jo gør ved at tilføje noget af produktet, eller af produktet af reaktanten, så bliver hele den her bryg mindre, og det betyder altså, at y bliver mindre end k, det betyder også en forskydning til højre. Så begge argumenter kan man ligesom bruge, ikke? Så det betyder, at lidt ligesom før, der får vi, at vi ved, at vi ligesom skal justere vores reaktantmængde med en eller anden ukendt mængde, og man tager jo 2 metan hver gang, man ligesom går væk fra den. Vi skal tilføje en mængde af vores etyn, og vi skal tilføje 3 gange en mængde af vores dihydrogen. Men nu har vi også andre ting. Så man kan sige, vi har også her, som ændring, der har vi jo tilføjet de her 0,02 molærer af vores metan. Så det skal vi også lige have skrevet ind her, så vi har også ligesom vores indgreb. Det fylder selvfølgelig også noget.
0,02. Sådan der. Men det er sådan set alle vores ændringer. Så kan vi gøre ligesom før, skrive dem op. Hvad giver de så i ligevægt? Jamen der giver det jo så, man kan sige, vores oprindelige startkoncentrationer, som var ved den, man kan sige, første ligevægt. Husk enhederne, sådan her. Og så den tilføjelse, vi har lavet, 0,0200 molar. Og så den mængde, vi ligesom trækker fra. Og for etylen, der har vi vores startmængde, 0,0396 molar, plus den mængde, der bliver dannet. Og for dihydrogenen, der har vi vores startmængde, 0,119 molar, og så bliver der dannet 3x. Godt nok. Og igen, det her det plukker vi ind i vores reaktionsbryg, så det er reaktionspunktet lige vores ligevægtskonstant, for ligevægtskonstanten har jo ikke ændret sig bare fordi vi har tilføjet stof, så længe temperaturen er det samme, så vi kan ligesom stadigvæk godt sige, at 0,154 molær i anden. Det er lige vores etylmængde, så sætter vi lige en parentes. 0,396 molær plus x. Og det skal vi have gange med vores dihydrogenmængde. 9 molær plus 3x. Og hele den skal jo stadigvæk tages i tredje. Og så skal vi have hele vores metanmængde. Så har 0,0208 molar plus det vi tilføjer, 0,0200 molar. Og så den mængde, der ligesom reagerer væk, de 2x, og det skal opløses i anden. Det lyder som før, et eller andet grafregnerværktøj. Det er stadigvæk en fjerdegradslinje, det giver fire løsninger, to af dem er reelle, og jeg får som løsning, at x kan være lige med minus 0,237 molar, eller x kan være lige med 0,000638 molar. Godt. Så gør vi det, at vi kigger igen på vores to løsninger her og siger, hvordan passer de ind med vores ligevægtsudtryk her. Og vi kan bare gøre, ligesom vi gjorde før, tjekke, hvad for en vi har lyst til, og jeg tager igen den her etyn og siger, godt nok, hvis vi ligesom indsætter x-værdien her på x's plads her, så får vi 0,0396 molar minus 0,237 molar. Uden at regne det sådan ud præcist, så vil jeg i hvert fald vide, at det må være et negativt tal, fordi x-værdien her er ligesom større, sådan absolut, end værdien heroverfra. Så igen vil det resultere i, at vores etylmængde vil blive en negativ koncentration, så det giver ikke mening. Så igen er, man kan sige, at det negative tal ligesom ikke meningsfuldt. Det er det andet derimod, det kan passe ind alle steder. Og hvis man så tager det og putter det ind alle steder, så skulle man gerne få, skriver jeg lige, skipper lige mellemregningen, men 0,0280 molar. Og her skulle det gerne give 0,0460 molar. Og 0,138 molar. Bingo. Og så er vi altså fremme ved en ny ligevægt. Bemærk selvfølgelig, at ved en ny ligevægt, der er koncentrationerne selvfølgelig forandret, men det forhold, som er beskrevet op i reaktionsbryggen, det er selvfølgelig det samme, som det var før. Så igen, plukker man de her værdier ind, som vi lige har regnet ud, ind i reaktionsbryggen, skulle man gerne få, at det stadigvæk giver vores ligevægtskonstant, selvom det er nogle andre værdier end dem, vi startede med. Så der har været ligevægt ligesom i begge tilfælde. Og så kan man altså gøre det. Så tegn et tælskema, indskriv hvad ændringerne er, lav en reaktionsbryg, indsæt i reaktionsbryggen, sæt den lige med ligevægtskonstanten, og så regn ud, hvorfor nogle løsninger du har, og brug løsningen til at finde de ligevægtsudtryk, det giver.
Man skal være opmærksom på selvfølgelig også, at nu her havde jeg et, man kan sige, lidt nemt tilfælde med det her ty, at man direkte bare kunne se, at x ligesom var den mængde, eller man plussede med x der. Nogle gange kan det godt være lidt mere kompliceret, hvor man skal, man kan sige, regne sådan hele den her ligevægtsmængde ud, og så vil man kunne se, at der måske for en af de her tilfælde være noget, der ikke giver mening. Som sagt, det er ikke meningsfuldt, at koncentrationer er negative. Det er heller ikke meningsfuldt, at koncentrationer ligesom bliver større, end de kan ud fra sådan ens reaktionsskema. Så hvis man ligesom havde opbrugt, man kan sige, alt ens mængde af metan, så kan man ligesom få, hvad maksimal værdierne må være af koncentrationen af etyn og dihydrogen. Så man kan heller ikke have koncentrationer, der ligesom er højere end de tal. Og man kan sige, på den måde, så kan man altså afgøre og udregne, hvordan at, der er ligevægt, og ved hvilke koncentrationer, der er ligevægt.